Der er ikke mange, som ved, at vi har et nyt designerhotel på Kriegersvej midt i Aarhus. Det er Hotel Oasia, som er indrettet i en af byens gamle historiske bygninger, som tidligere husede det lille hotel Eriksens Hotel, som i 1994 blev inddraget C.F. Møllers tegnestue. Vi har talt med ejeren René Knudsen og direktør Erling Nielsen fra Thorsen Møbler, som stod for indretningen. Hvorfor designerhotel? Ja, det kan man selvfølgelig spørge sig selv om. Er vi ikke alle sammen glade for at opleve noget smukt, noget rart? Noget, vi kan forholde os til, og noget, som vi glæder os til at bruge, noget, vi glæder os til at være i, og noget, vi glæder os til at vise frem. Det ved jeg da, det drejer sig vel om tøj, og sådan er det vel også med møbler. Jeg er i hvert fald tit blevet fascineret af møbler, som jeg ville ønske, jeg måtte eje. Jeg måtte eje dem, og jeg ville gøre alt for at få fat i dem. Men de har selvfølgelig en pris. Og med det udgangspunkt talte vi jo med vores gode rådgiver og vores gode venner huset, Erling, som jo er hos Thorsen og er specialist i det, og hvor han siger, gør mig den tjeneste og vend det hele på hovedet. I stedet for at tage møblerne til sidst, som er meget naturligt, når rummen er færdig, så møblerer vi dem. Så vælg møblerne først. Stol på mig, jeg har overblikket, jeg har prøvet det før. Vælg det, der falder jer i hjertet, og det, I synes, der er sejt og flot og stiligt og rigtigt. Så skal jeg rådgive jer. Det har jo været en fantastisk dejlig oplevelse at få lov til at lave indrette et hotel sådan meget efter ens eget hoved. Nu har vi jo øvet os, jeg har øvet mig i mange år, og få lov til at lave sådan et lille hotel som det her, det jo er, selvom der er over 100 senge. Det er jo en dejlig opgave at må sætte ens yndlingsting ind over det hele. Det er jo sådan, at når man kommer på et hotelværelse rundt omkring, det er jo mange, der har prøvet meget, så er det jo meget tit sådan, at man får et pænt og eller mindre pænt værelse, men i hvert fald næsten altid en dårlig seng. Og det er jo lidt mærkeligt, når man tænker på, at det er jo faktisk det, man kommer derfor. Det er primært det, vi kommer for. Det er jo for at få hvilt os, få sovet om natten. Lige præcis hvordan væggen og loftet og gulvet er, det er jo i den forbindelse ikke så vigtigt. Men sengen er fantastisk vigtig. Vi starter med at møblere vores værelser med en ordentlig seng. Det er jo trods alt det, folk kommer efter. Og så skal vi have den bedste af dem alle sammen, sådan at vi tager fokus væk på måske nogle andre mindre gode detaljer i et hus. Vi er jo ikke mange millionærer, men vi synes også, at når det kommer fra hjertet, så lad os satse det, vi har mulighed for, og vi skal bare have det bedste. Så vi tog sengen først, selvfølgelig, så nu ved vi, alle vores gæster sover optimalt. Der er nogle værelser, som er tematiske. Det værelse, vi sidder i her, er et Montana-værelse, hvor stort set alt herinde er fra Montana, lige bortset fra hestens sengen. I det her, det er så et specielt værelse, som er en slags brudesuite. Det vil man gerne have. Så vi har lavet en himmelseng med en hestens seng i, selvfølgelig. Og nogle fine gamle stole, designet af Walter Gropius. Jeg tror faktisk, de er designet lige omkring 1920. Hestens sengen jo, som er det ypperste, man overhovedet kan få at sove på, er her en superior, en ultimativ boksmadras. Fantastisk komfort. Der er hestens på alle værelserne her, og alle ligegyldigt, hvilket rum man får udleveret, vil komme til at ligge fantastisk. Det næste er den stol, der skal, kan man sige, udsmykke værelset, men også skal have en funktion, en behagelighed, en rar ting, som er god at sidde i. Det skal da være sådan en stol, som man brænder efter derhjemme. Jeg har ikke sådan en derhjemme, jeg vil gerne have en. Det er det næste. Jeg skal have sådan en stol. Den vil jeg gerne have. Den købte vi så til hotellet her. Så på den måde synes jeg, det at være foran sin tid, og det at forkæle sig selv, og især sine gæster, det synes jeg, det er rigtig, rigtig rart. Og jeg håber da, at alle de gæster, der kommer her på stedet, føler, at det vil jeg gerne have derhjemme, for det er rigtig rart, og det er godt, og det ser godt ud. Kvalitet hele vejen igennem. Morgenmadsrestauranten, der har vi valgt at bruge en fantastisk flot stol, som Poul Kjærholm lavede i 1956. En af hans allerførste ting. Den bliver produceret hos Thorsen Møbler og er forandret en lille smule i forhold til den helt oprindelige. Den er blevet gjort lidt større, så den passer til den bordhøjde, vi meget gerne vil have i dag.
kunsten på værelserne, fordi der er mange værelser, man kommer rundt på, så er der nogen, der har gjort meget hobby, hvad det var for noget kunst, der skulle være, og det er jo mere eller mindre vellykket. Meget ofte er det temmelig ligegyldigt, det der hænger der. På de her værelser, som jo, de har en reference af en gammel tegnestue, det er en gammel arkitekttegnestue, som har været i det her rum her, der har valgt vi at så tage udgangspunkt i det og sige, okay, det er en meget god idé, vi hænger nogle opladstavler op, og på de der opladstavler, der hænger vi nogle fine gamle indretningsplaner, som er ovenikøbet i det tilfælde her er med akvarelfarver på. Og det er sådan nogle indretningsplaner fra den gamle her på Sølvsten. Og der kommer nogle andre ting på opladstavlen. Der kommer nok nogle tilbud fra hotel eller restaurant René. Herovre i Banegårdsgade kunne jeg forestille mig, eller hvis der ellers skulle foregå et eller andet, det kunne være, der var noget fra Aarhus. Det er jo lidt specielt, kan man sige, at man får lov at lave et hotel i City. Altså simpelthen inde i midt i Aarhus by får man mulighed for at lave en lille oase. Og det er virkelig en oase. Man kan ikke se det udefra, sådan set. Det er ligesom hele gimmicken med det her. Man kommer ind og får overraskelsen, og hvor det hele er stilfuldt og stilrent med den rigtige farvetone og rigtige farvelægning, som vores arkitekter har været med til at lave. Det at ligge i centrum, det troede jeg var liv. Så nu ligger vi lige i hjertet med de flotteste møbler og de flotteste farver og det rigtige design. Det er en forkælelse, og det er så super at få lov at være en del af det. Det er også dejligt at få lov til ligesom at vise, hvordan man synes, et hotel skal se ud uden alt for meget forstyrrende. Det er, ofte, når man er ved at indrette sådan et hotel, så er man jo ude i en masse diskussioner med rigtig mange mennesker, som skal involveres i det. Og alle har deres mening om, hvad hjemlig hygge er for noget. Alle har deres mening om, hvad der er pænt og hvad der er grimt. Og dybest set så når man altså kun det rigtige resultat ved, at man tager en af alle de her meninger. Det værste, der kan ske, det er, når man blander alle de her meninger sammen. Og det er jo det, der ofte sker. Hvorfor det så er et designhotel, det er fordi, at alt det, der er godt, alle de der gode ting, der er dem, står der jo nogle mennesker bagved, og sådan nogle mennesker kalder man jo så designer. Og det er jo så forskellen på alle kopierne og alt det der mere eller mindre ligegyldige. Det her, det er jo de ægte varer, og så kan man jo også kalde det et designhotel, når man har brugt dem.